hudløst ærligt. Vrede, had, kærlighed, sex. Intet skjult. Du vil sikkert have stor terapeutisk glæde af det. Og jeg vil få et glimt af min søn igen. Ham, som så grusomt har forladt mig dertil. Verdens bogstavelige ende, det tilfrosne, ufrugtbare Jotunheim. Jeg tænkte altid, når jeg fyldte 70, ville jeg tage livet af mig. Samle alle vennerne, holde en pragtfuld fest, og så tømme giftbæret. Ja, det kan jeg godt huske. Har du smerter? Ja, det er ikke så slemt mere. Jeg får jo masser af morfin. Det er mere angsten for ikke at kunne trække vejret. Ja, det er virkelig skræmmende. Jeg kunne ligge der om natten og få et anfald uden at kunne tilkalde hjælp. Bare ligge og blive kvalt i mit eget slem. Ja, det er ikke nogen rar tanke. Var der ikke nogen, der anmeldte det? Nej da. Tryggene var blevet voksen, og han vil sikkert også have modsat sig en anmeldelse. Han holdt jo af mig. Ved du, hvad der skete med ham? Han er gift og har børn. Han er storbundet. Og han har det godt. Jeg under dig så meget af det, du oplever for tiden. Der er en enorm befrielse ved at have tabuiseret sex. Den del af mit liv er slut. Nå, ja, det var da ærgerligt. Ja, så må det jo være ligesom alle de andre umælende får. Bæh! Stadigvæk lidt sovende i hvad. Kan jeg ikke bare lige sove lidt længere, så laver vi noget bagefter, okay? Okay. Så godt. Godnat, min ven. Åh.